Prøv at slå ham. Kom nu, leg! Det ser så spøjst ud. Har jeg suplet Hikke før? Nej. Det er vores. Går den hele tiden. Men vores bøvser er altid sådan her. Vores bøvser er ikke tit, men han hikker. Han er for meget Hikker han? Ja, han er for meget hik. Når han drikker eller Nogle gange sådan. hvor længe er det, jeg har haft Valdemar? Det her det er bedre end Tutu. Hvor lang tid er det, vi har haft ham? Det her det er bedre end Cam til. Ja. Godt Tutu med. Ja. Man kan bare se, at Tage pisker frem og tilbage. Han er så begejstret. Og grov takling. Det er svært at filme. Jeg er helt til kommet til side til side. Meget nuttet i to. Han fatter ikke, at han snuser bag. Nu gjorde han. Næsten. Ej, nu er det leg, tror jeg. Leg og snus. Så skulle de bare have noget mere plads. Ja, altså, de kunne udenfor lidt med dem. Ja, det er Hvis livet skal være lidt. Så det er ikke meget godt ud på filmen der. Heroppefra ser det enormt sjovt ud. Ja, det gør det også herfra. Nu tror jeg bare, det er leg. Leg. Okay. Den ville ret god. Ja, det tror jeg også. Kan man egentlig sende videoer med Bluetooth?